rigtig stor glæde at byde velkommen til jer alle sammen. I skoleåret 2012-2013 afholdte Ikast-Brande Kommune Bølger i hverdagen, et projekt, som satte fokus på entreprenørskabsskolen og som er udviklet af Remissen i Brande. Under hele projektet deltog mere end 4.200 elever. Det vil sige over 4/5 af den samlede elevgruppe fra 0. klasse til og med det gymnasiale niveau. Så det var en kæmpe overraskelse, men også et rigtig, rigtig stort plus for projektet, at det fik så stor gennemslagskraft. Remissen i Brande er nu klar med et nyt projekt under navnet Bæredygtig energi til livet til andre midt- og vestjyske kommuner. Det jeg jo synes er helt fantastisk, det er, at de har været i stand til i virkeligheden at få skolerne til at tænde på de idéer, virksomhederne har stillet. Der er således tale om en pakkeløsning, som gør det nemt for skolerne at komme i dialog med det lokale erhvervsliv. Nogle af de erfaringer, som vi tager med os videre, det er, at det i dag er rigtig udfordrende at være underviser og skulle ud i omverdenen og indgå entreprenante samarbejder. Mange virksomheder vil typisk starte med at sige nej. Der er det en stor hjælp, at vi kommer med sådan et stort projekt, og så siger vi lige samarbejde med os, så kommer vi og har kontakterne til en masse forskellige skoler, og så vil virksomhederne typisk sige ja. Og derfor hjælper det her projekt lærerne til at indgå i de her entreprenante samarbejdsforløb. Og for de unge menneskers vedkommende er det også en kæmpe oplevelse. En af de virksomheder, der har været med i projekt Bølger i hverdagen, er FC Midtjylland. Her fik 2. C fra Ikast-Brande Gymnasium en rundvisning, som gav eleverne et indblik i, hvordan hverdagen ser ud i en professionel fodboldklub. Jamen altså, vi håber selvfølgelig på, at de kommer med en masse gode idéer. Eleverne fik til opgave at lave en markedsføringsanalyse og komme med en idé til en reklamefilm. Eleverne blev derefter opdelt i grupper og skulle brainstorme, og ugen efter fortsatte de arbejdet på gymnasiet. Jeg føler, at Midtjylland også er deres klub. Vi kunne kalde det vippebræt. Det er sådan nogle tricks, man kan kaste op i luften. Jamen, skulle der være sådan en lille hul i? En af de skoler, som allerede har stor erfaring med entreprenørskab, er Ure Friskole. Her ser de store muligheder i, at projekt Bølger i hverdagen er en pakkeløsning. Det er jo en kæmpe hjælp, at forarbejdet er lavet. Det benarbejde, som for eksempel ledelserne på entreprenante skoler har på sig, at det arbejde, det er faktisk lavet på forhånd. Ure Friskole var tilmeldt til 31 projekter under Bølger i hverdagen. Det er cirka 3 projekter per klasse. Et af projekterne var i 5. klasse. Vi har samarbejdet med Siemens omkring vindmøller. Siemens har lavet nogle opgaver, nogle specifikke opgaver, som de gerne have, at børnene de svarer på. Og det er det, vi er i gang med her. Nej, vind knækket! Og så i dag, er de ved at løse den sidste opgave, og det er at lave en vindmølle i papir. Ja, i starten tænkte vi, at udfordringen var ret svær, men nu når vi først er kommet i gang, så går det rimelig let. Lette følte de sig også på Siemens, da de kom tilbage efter en dag sammen med 5. klasse. Den stemning, der var, den tog vi med hjem. Der fik vi høj energi af at komme ud på en skole med så små børn sådan set, og komme hjem og tænke, det var da imponerende. Så jeg tror, vi gjorde begge hold en forskel den dag, at de blev grebet af, hvor meget strøm forbruger en pære, når jeg nu har den tændt så mange timer. Hvad har jeg derhjemme på værelset? Skal jeg huske at slukke min PlayStation, og hvorfor skal jeg nu lave det? Men selve setup og den opgave, vi også har givet dem, hvor de skulle bygge en vindmølle af papir, den var sjov. Og at de gik tit med krum hals. Det er ikke kun skoler og erhvervsliv, der er positive omkring projekt Bølger i hverdagen. Noget af det, som jo er grundpilleren i det entreprenante, det er, at man kan skabe samarbejdsrelationer ud af huset. Når vi laver entreprenante forløb, så lukker vi kan man sige, virkeligheden ind i skolen, og vi lukker også skolen ud i virkeligheden. Et af de steder, eleverne blev lukket ud, var på Hejl Hede. Det hede, der er lige her bag ved os, det er egentlig ikke specielt gammel, fordi det var marker frem til 1. verdenskrig. Men først og fremmest så giver det den her mulighed for, at de kan arbejde mellem forskellige fag. Og så det her med, at der faktisk skal være et produkt. Altså det giver også eleverne en ekstra motivation for at lave noget. Det er faktisk ikke bare noget, som læreren læser og så smider i skraldespanden. Der er nogen, der kan gøre nytte af det her. Det bliver lidt mere nærværende, også når vi skal lave en projekt om det her. Så i stedet for at vi bare læser om Hejl Hede på nettet, så nu ved vi, hvad det er. Det er et meget naturligt, smukt slyngen vandløb, vi har her. Hvor meget energi bruger jeres ventilationsanlæg om dagen? Vi bruger mellem 10 og 15 megawatt-timer om dagen.
En helt anden opgave fik 2X fra Ikast Brande Gymnasium, nemlig at finde en måde at spare på energien i Ikast svømmecenter. Jamen, eleverne skulle gerne få ud af det, at det vi sidder og terper hen på gymnasiet, det kan de faktisk bruge ude i virkeligheden, som man siger. Jamen, vi får helt sikkert det med, at det var mere spændende at være herinde og sidde og læse en bog eller lave nogle opgaver og sådan. Det er lidt mere relevant og nutidigt. Jeg ved jo, at de unge mennesker er kreative, og de kommer med mange gode idéer, og nu har de jo ligesom fået syn for sagen om, hvordan sådan en svømmehal den ser ud. Så jeg tror på, at det lykkes, at de kommer med nogle gode idéer. Entreprenante forløb eller bølger i hverdagen og bæredygtig energi til livet giver således en enestående mulighed for alle involverede. Og det hænger jo selvfølgelig sammen med, at virksomheden også godt kan se, at de kan få noget ud af det, som konkret kan få en opgave løst, men jo også godt kan indse, at de er også nødt til at åbne sig op i forhold til eleverne, så de kan se, hvad der foregår i virksomheden. Det ser da spændende ud, det I har gang i der. På friskolen i Ure har entreprenante forløb været i fokus længe. Det er der en god grund til. Hele det spil, der kommer i forhold til at finde et mix, der kan lade sig gøre, at to forskellige kulturer mødes omkring et fælles mål, det gør, at firmaer bliver sat i spil, skolen bliver sat i spil. Det er det, man får ud af det. Og dermed bliver det hele måske lidt mere virkelighedstro, end bare det at have skolen i skolen og erhvervslivet i erhvervslivet. Den stillede opgave lød jo som bekendt, at vi skulle udarbejde en eller anden form for online markedsstrategi. På gymnasiet er eleverne fra 2C i gang med at fremlægge deres idé for FC Midtjylland. Når ens målgruppe, som her, er de 15-25-årige, så kanalerne, Facebook, YouTube, og så det her behind the scenes, så man får et eller andet ekstraordinært indblik i deres hverdag, det er egentlig rigtigt nok, fordi det rammer målgruppen meget godt. Det har været en rigtig stor oplevelse for os at være med. Vi har fået en masse gode ting med herfra, som vi kan gå hjem og arbejde videre på. Vi har fået en masse inspiration. Vi har også fået nogle, jeg har tolket det som kærlige spark. Og derfor kan man også diskutere, om den form for markedsføring, som Midtjylland har valgt, den er en smule for klassisk. For FC Midtjylland har det været en stor fordel med den færdige pakkeløsning i projekt Bølger i hverdagen. Der er nogle rammer sat op på det koncept her, som har gjort det nemt for os, fordi vi har egentlig bare stillet en opgave i princippet, og så har vi fået det hele serveret efterfølgende. Projektet åbner flere døre under ledelse af remissen i Brande, end hvis den enkelte lærer selv skal ud og banke på hos virksomhederne. Her er et færdigt koncept med mange muligheder, så hvis der er opbakning hele vejen rundt til projektet, er det en stor gevinst for elever, lærere, virksomheder, kulturliv og kommune.